Og det er faktisk en super, der skal ikke noget, hvis de springer op på det, så slipper vi bare. Det var ligeglad noget, han ikke kan se dig på, og du ikke laver alt muligt andet, så er han helt cool. Du behøver ikke sige noget. Det er en lille færd, det er, at vi står her i bunden rundt. Det er, han springer bare op. Dygtige! Ja, dygtige dreng! Så forstyrrelsen her var også, at vi stod her i Vognebrønd. Ja. Rigtig, rigtig godt det der.